Hej, jeg hedder Markus Harstrup. Jeg er en del af en værksættergruppe på 10 personer fra Skive. Vi studerer op på Erhvervsakademi Dania på 3 forskellige studielinjer: datamatiker, serviceøkonomer og produktionsteknologer. Vi har arbejdet med et innovativt projekt herover de sidste par måneder, og vi er faktisk nået så langt, at vi gerne vil søge iværksætterpuljen til at dække de her opstartsomkostninger, vi er støttet ind i. Vi dækker bredt, vi har nogle brede kompetencer i forhold til vores faglighed, og vi har faktisk allerede nu starten på en prototype, som vi gerne vil have hjælp til at komme ud over markedet med. Lynhurtigt det vi laver, det er, at vi tager den kendte teknologi med QR-koder, og så tilføjer vi en masse kvalitet til det, sådan så at det bliver lækkert og relevant for brugeren at scanne koden, og det bliver nemt for administratoren at sidde og arbejde med et panel, hvor han kan administrere alle de her informationer, der skal skubbes ud. Vi søger for ligesom at få dækket de her opstartsomkostninger. Det er til selve stiftelsen. Vi har tænkt os at søge elektronisk, så vi selv har hånd i det. Ellers så er det for at dække de markedsføringsmæssige ting, som der er. Vi ved, hvis vi skal ud og sælge det her professionelt, så er vi nødt til også at have nogle visitkort, og vi er nødt til at have noget hjemmeside, der skal hostes og noget. Så der har vi også, det står alt sammen i budgettet. Den væsentligste faktor, det er nok, at vi ved, at hvis vi skal have succes med det her, når vi slår igennem ud på markedet, så er vi nødt til at have alle 3 mobilplatforme med. Fordi det er kun med mobiltelefonerne, som der skal gå og scanne QR-koderne i sidste ende. Vi har kompetence til at udvikle til Windows Phone og til Android, men vi mangler til iOS. Så alle med iPhones, dem skal vi prøve at fange på en eller anden måde. Og der har vi behov for en udefrastående iOS-udvikler. Det hele står i budgettet. Nyhedsværdien, det er, at vi tager den her kendte teknologi med QR-koder. Når du scanner dem, så vil forbrugeren han vil altid være sikker på, at den information, der er, den er relevant. For det er så nemt for administratoren inde på, lad os sige, turistkontoret, at sidde og holde styr på de her QR-koder, han har stående ude i marken. Han kan ændre informationen på dem meget hurtigt, og det er information både i tekst, billede og video. Det kan være sådan, at hvis der nu kører et Halloween-event en weekend, så kan administratoren han kan på meget, meget kort tid ændre de informationer, der skal udledes af koderne ude i marken, når de bliver scannet. Vi har lavet en prototype på nogle QR-koder i noget plexiglas, så har du først sat dem op, så holder de i 10 år. Fremtidsmulighederne, det er selvfølgelig så er det klart, at turistkontor det er nemt, det er en god indgangsvinkel. Det næste det kunne være, at det er skolerne, som vi skal have ud i skoven. Det kan være, at det er valgplakaten, der skal gøres mere levende ved en QR-kode, som når den bliver scannet, så fortæller politikeren sit budskab. Og så på sigt, så skal det være en helt GPS-platform, så du rent faktisk får skubbet alle de her meddelelser direkte ned i lommen, uden at skulle have din telefon op på scannen. Men til at afslutte med, så er det ikke en GPS-scanner, eller det er ikke en satellitmodtager, vi er i gang med at udvikle her. Det er rent faktisk en platform, der gør, at du hverken skal læse avisen eller åbne din bærbar for at være opdateret på nyhederne. Du får dem pusset direkte ned i lommen.